Vi sidder her ved den sorte diamant, som jeg er blevet meget inspireret af, og som man måske kan ane en lille smule. Det er den nye brillekollektion, jeg har lavet. Min kollektion hedder The Black Crystal, og jeg er meget fascineret af de der vinkler, som I kan se, der går på brillen her. Og det er så et gennemgående tema i hele min kollektion. Det er alle sammen håndlavet stel i titanium. De er produceret i Japan, og der er de utroligt dygtige til at lave høj kvalitet. Den første kollektion, jeg har lavet af briller, den består af 7 design. Der er 2 til herre, og resten er til damer, og så et enkelt par solbriller. Den her solbrille er blevet nomineret til at være med i en konkurrence på noget, der hedder Silmo Dior i Paris, hvor vi skal ned på messe. Det vil give os meget PR, uanset hvad der sker at være med. Jeg synes, det er rigtig spændende.